OSA eller Open Space Aarhus er en forening, som er lidt over et år gammel. Foreningen har hjemme på Bryggervej 30 ved Risgård i Aarhus. Foreningen råder over et 250 kvadratmeter stort værkstedsfællesskab, hvor alle har mulighed for at arbejde på deres projekter i et inspirerende og hyggeligt miljø. Her mødes studerende, iværksættere, opfindere, teknisk interesserede og andre innovative mennesker. Der er to typer medlemmer i OSA, gratis medlemmer og betalende medlemmer. Som betalende medlem betaler man 150 kr. Om måneden, og derved får man en nøgle, sådan man kan bruge lokalerne alle døgnets timer. Så uanset om man er studerende eller iværksætter, som bruger lokalerne til værkstedsplads i dagtimerne, eller man er mere til at koble af med et inspirerende hobbyprojekt efter arbejde, så er man velkommen i OSA. Du kan finde mere information om OSA på osaa.dk.